Scheiße. Hallo? Let me know when I told you again. You're crazy. How so? Alle mørket har ødelagt mine øjne. Du er for følsom til at leve sådan. Hvordan skal jeg kunne rejse sydpå? Jeg er så bange for alt det, der kan gemme sig i lyset. Har du din billet? Henter din fugl i morgen for mig der. Men den er død. I aftes. Jeg kan ikke forstå det. Det må jeg være sindssyg. Jeg kunne aldrig have lyset tændt. Ja, morgen. Før lyset bliver stærkt. Hvad er klokken? 3. Så meget? Så en time. Og stå op og sætte til lufthavnen. Klokken 6:10 letter du. Du elsker jo at flyve. Og så vinker jeg til dig, når du kommer over her. Nu regner det inde. Nu bliver det køligere. Regner det også hos dig? Nej.